Gartneren i Nonnebo. Det er et hjertebarn, som jeg har fået bygget i syv, som har ligget og ulmet længe i min krop. Så, og i dag blev den til et, de fleste mennesker vil kalde et havecenter, til et godt bredt udvalg, som jeg jagter altid at få fat på. Det gør en forskel på at finde planter, som ikke lige ses andre steder, og prisen på de rigtige varer til kunderne. Det er jo næsten ligesom, hvis man interesserer sig for sin hobby, så bliver man lidt nørdet, og det gør jo, at forskellen er, at jeg kan finde ting, som ikke kan stå andre steder, eller tør at få ind og stå her. Det starter egentlig ude for et udgangspunkt, det her Matador-mix, at man må blande tingene i posen, når man går herfra, til samme priser, og så finde nogle sjove ting, som ikke står andre steder. Det er sådan et grundprincip, jeg arbejder ud fra. Planteverdenen er jo en stor fauna, så den er udgangspunkt i, hvad der er specielt, det ser folk, når de kommer her. For mig er det bare sjovt at kunne finde noget andet, eller finde nogle fede farver, nuancer og andre planter, som ikke ses. Det er det, jeg tager hobbyen med i sengen. Det startede i tidens morgen med udplanning og få de rigtige farver i tingene, sådan, så folk kan få et bredt udvalg, og i stedet for det der supermarkedkoncept. Den er så ved at vågne op mange steder, så er vi gået mere ude i haveplanter, og vi har fået dem hele efteråret og julen, og så prøver at sprede sig ud der. Så for os er det blevet mere og mere specifikke, specielle haveplanter, man kan få, og julen til at kan gøre det sidste punktum. Hvis du tager dato nu, det her næsten 1. september, jamen så er vi jo meget tæt på lyng, meget tæt på, på haven går i gang igen efter sommeren, og alt hvad der nu skal puttes i krukker og skiftes ud efter sommeren. Så det er jo sådan det, der kan klare vinteren over, og det, der kan gøre, at haven kan blive frisket op, eller nyanlagte haver og sådan noget. Det kigger mig på nu. Og vi ser i hvert fald, eller kan høre fra kunder, at de kører et stykke væk for at komme hertil, for at kan se, at det er et andet flora, at de kan købe i, end de ser mange steder. Men heller ikke mere end det, end at vi har stadigvæk det, der står som trækplaster af almindelige dødelige varer, kan man kalde det. Jeg var gartner, siden jeg var 15, så den der med at finde tingene, det er jo det. Det kommer med erfaringen og tiden og gode leverandører, som kan hjælpe os til at kan finde de årer der. Jeg kalder det jo nørde i tingene. Det nyder vi. Jeg rejser meget for at finde de rigtige ting. Ja, bruger mange kræfter på det. 5-10 gange om året er vi rundt i Europa og finder de rigtige steder for at finde de rigtige gartner, der kan give os de sjove ting. Arbejdspladsen er det skal være en fornøjelse for folk, når de kommer her. Det skal være et plads, hvor de også kan få deres ønsker opfyldt. Så de synes, det er sjovt at køre på arbejde og ikke lave den tunge træk hver morgen og komme afsted. Det skal være en hygge. Fruen i huset der er en god hjørnesten for mig, og selvfølgelig også mine børn, og så medarbejderne gør forskellen til, at jeg kan løfte opgaven. Det gør den.